Heibold vil hænge lidt i græsset, og derfor det her hurtige kombinationsspil er lidt svært, men den er altså meget spilbar banen. Helenius til Due. Jeppe Kurt lader den køre over til Chris Rolfe, og så der en kæmpe mulighed til Jeppe Kurt. Symptomatisk for ham. Brænder altså for mange chancer. Den her, den skal altså være der. Ja, det synes man. Helenius helt fri ved bæreste. Due serverer den. Og der. Oj, godt hovedstød og ind på stregen. Er det Henrik Hansen, der kommer til? Den havde jeg set inden, den der. Virkelig en anfører værdigt. Og tro på, at man kan nå ind og redde sin målmand her. Flot, flot, flot. Og nyt hjørne. Og der er så Aken Emil til deres igen redsning på stregen. Åben appellerer for, at den har været over stregen. Så er det Daniel Christensen, der redder den på stregen. Prøv lige at se den sidste her. Aken Emil, og der, den er langt. Er den inde, inde over stregen? Og det vil jeg næsten også våge. Og den påstand, at den ser altså ud til at være inde. Det synes jeg. Prøv at se der. Han henter den langt ind i målet, Daniel Christensen, efter min vurdering. Prøv at se, at vi kan se det endnu bedre her. Ja. Det er flot kæmpe. Michael Christensen til Daniel Christensen, og måske et godt indlæg kan give Sønderjyske en mulighed her. Godt sikkert indgreb af Nikolaj Larsen og til Jeppe Kurt. Og der, der er straffespark til AaB. Jonas Troels, der kommer til at begå det mod Jeppe Kurt. Her går han ind og sparker. Det er selvfølgelig smart, at Jeppe Kurt har stillet støttebindet i unaturlig position her. Går ind og dækker bolden af på den måde. Wirtz med fra start, fordi han er deres normale straffesparkskytte. Ikke så mange straffespark AaB får igennem sådan en sæson, som har det været de seneste par sæsoner, men Rasmus Wirtz får i hvert fald muligheden her for at bringe AaB på 1-0, og han sparker svagt, og Nathan Coe er endnu en gang død i god kamp. Australien dykker godt ned der og tager skuddet fra Rasmus Wirtz, som heller ikke er af de allerbedste. Ja, never change a winning team. Ja.